Medmindre du giver afkald på sindet, er alt andet afkald ligegyldig. Da alt, hvad du vil give afkald på, kun gives afkald på med sindet. Giv kun afkald på dit jeg, som er sindet selv. Alle former har en udløbsdato, og at være knyttet til den er at være forvirret. Alt hvad der kommer frem, uanset om det er en tanke, begær, følelser eller objekter, vil give dig lidelse, og ingen i verden kan undgå det. Både den som nyder og det som nydes bliver skyllet væk. Men de vise forstår og kan skelne mellem det, som er virkeligt, og det, som er uvirkeligt. De ved, hvad der er virkeligt, og giver derfor frit leje til følelser og tanker. For de ved, at alt og alle er ét og det samme, at vi alle er en. På den måde er der ingen tilknytning og ingen lidelse. Undgå unyttige aktiviteter og fornøjelser og vær helt stille. Det er alle vores naturlige tilstand. Hvis du vil vågne op, så tænk ikke. Og gør ikke en indsats, men vend blikket indad. Det er den eneste vej. Det kan fremstå som visdom gennem dyb undersøgelse af sig selv. Eller som kærlighed gennem hengivenhed. Men begge er det samme. Når du er i stilhed, vær helt stille, som stilheden selv. Du skal blot observere, hvor opstår sindet fra? Hvor kommer tankerne fra? Og hvad er kilden til disse tanker? Undersøg dit sind til dets kilde, hvor det begyndte. Og så vil du se, at du altid har været fri, og at alt har været en drøm. Du vil se dine tanker komme fra ingenting. Og hvis noget kommer fra ingenting,
hvordan kan det så i virkeligheden være ægte? Hvordan kan det være ægte, når det ikke kommer fra noget sted? Noget må komme fra et sted. Og hvis det ikke kommer fra et sted, er det ikke noget. Så hvis tankerne kommer fra ingenting, må det være intet. For kun intet kommer fra ingenting. Det er nemt at vende tilbage til din kilde. Det er simpelt. Din sande natur er bevidsthed. Stilhed. Lykke. Og det kan ikke praktiseres. Og hvis du ikke er opmærksom på det, vender bevidstheden sig atter udad til mod ting igen. Og der er igen lidelse. Vend dit ansigt indad mod kilden af dit jeg. Og så falder dit jegs spejling på sindet. Vend dig mod dit jeg. Og mærk dit sind blive opløst i dit jeg. Vend dig mod det, som du ikke kan se, føle, smage, lugte. Det, som ikke opstår og forsvinder igen. Vend dig mod dit evige jeg, som er fred, og som er din natur. Du har et valg. Og for et øjeblik afvis alt udadtil. Og du vil se for dig selv. Alt, som er manifesteret, er en del af den evige, kosmiske dans.